Hej, velkommen. Mit navn det er Lukas, og I ser min video. Og i dag, der vil jeg lave en lille infovideo, eller sådan til en shoutout, det der video. Okay, jeg vil i hvert fald give et shoutout til 2 af mine venner fra min klasse. Jeg går i skole. Og den første, det er Noemi Mangenhauer. Det skal vi vente til med. Mega flink gut. Den anden, det er Sharp for muligt. Det er også en flink. Men ja. Jeg har lige et lille spørgsmål til jer. Men det er fordi, jeg har lidt problemer med at vælge, hvad det er, jeg skal spille på min kanal. Jeg har 4 spil. Den har downloadet på. Bare så jeg ved det. Jeg skal ikke tænke, og jeg vil selv spil. Okay. Hvis I skriver V1, så kommer der mere GTA. Hvis I skriver V2, eller bare 2, så kommer der mere. Ja, så kommer der noget Minecraft. Shaded 3, så kommer der Call of Duty. Ja, Call of Duty Ghost. Og hvis I siger 4, så kommer der First Light, altså Infamous First Light. Og ja, hvis I siger 5, så får I online GTA 5. Men det var sådan set alt, hvad jeg havde at sige. I må have det så godt som I nu har det. Ses.